Mine damer og herrer, jeg er rigtig glad for, at det kunne lade sig gøre med den næste oplæser, vi skal høre. En af mine personlige favoritter, som har været så graciøs, at bare sige ja til at komme her, uden at modtage en konkylie eller en mulsting. Tværtimod har han givet mig en CD. Sådan skal det være. Det er simpelthen det er en levende legende, vi skal høre nu. Ja, en legende legende. Jørgen Lass har sagt, han inkarnerer det legende menneske. Nu er jeg selv tennisspiller. Den her mand, han har været verdens bedste seniortennisspiller i en lang årrække. De kunne simpelthen ikke slå. Han angreb tennisbanen som en tableau, hvor et slag var som en penselstrøg. Ikke noget med bare kynisk at gå ud og slå de slag, man ved, man vinder på en det skulle være smukt. Og jeg vil kraftigt opfordre folk, som ikke kender til hans kunst, som også inkluderer tennisbolde med maling på, og jeg ved ikke hvad, at læse op for ham. Han er netop landet fra USA, og er han nu for at tale om sin CD, Suddenly. Han er en sendmaster. Mine damer og herrer, jeg er stolt af at kunne præsentere tage godt imod den fabelagtige Torben Ulrik. Det kan jeg selvfølgelig ikke leve op til. Og jeg vil sige, vi er lige kommet. Og hvis jeg er lidt uklar, så er det kun fordi, vi er kommet. Men jeg vil sige, at ligesom Pia talte om, at hun havde en amulet med, når hun rejste over det store vand, så havde jeg så også en amulet med, hun hedder Molly, og hende er jeg klippet med, at vi er lige kommet, så vi er sådan lidt mørke i vågen stadig, og samtidig kommer vi over fra Amerika, og når man kommer over fra Amerika, så skal man altid passe på, hvad man siger, fordi man kan ikke rigtig tale dansk. Så jeg er sådan lidt beklemt ved situationen. Og også fordi, hvis jeg skulle læse noget op, så ville det igen være på et fremmed sprog. Så jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige, men altså, det er jeg så. Men hvad jeg kunne sige var, at det allerede... Fordi jeg kunne møde en pige, og fordi hun har talt om sin mor i aften og sin morfar, og dem husker jeg at være sammen med mange, mange gange i min barndom. Så når jeg mindes min barndom og min tid hos mine bedsteforældre, så var det altid sammen med, eller ikke altid sammen, men næsten, eller meget ofte, sammen med Pias bedsteforældre, og jeg legede sammen med hendes mor. Så allerede det her med meget fedt. Tak, Pia. Så det er alt for meget, eller hvordan det nu var, at hendes bedstefar sagde tak for. Det var alt for meget allerede at have været der og møde Pia og så møde allerede talt med Martin og jer alle sammen. Så jeg ved ikke, om jeg skal stoppe her, eller om jeg skal fortælle lidt om det. Altså det må jeg selv om også, fordi hvis jeg sidder frem til at høre hele, så er jeg jo sådan stukket lidt ind imellem. Og jeg skal heller ikke optage, og heller ikke, altså synes jeg måske, så vil komme med sådan en længere søforklaring på engelsk, sådan som jeg har med her i kufferten.
Vi vil da gerne høre en tekst på engelsk. En tekst på engelsk, Martin? Ja, ja, men altså... Men det jeg kunne fortælle om selvfølgelig var jo, altså, at Søren Kjærgaard og jeg, vi har så lavet sådan en historie sammen over i Amerika. Han kom over til Amerika og besøgte os over i Seattle. Og så skulle vi finde sammen, og så vidste vi selvfølgelig overhovedet ikke, hvad det var, vi skulle finde sammen om. Og så tænkte jeg på, jeg ved ikke hvorfor jeg tænkte på det, men jeg tænkte på en mand, der hedder Gurdjieff, en græsk-armensk, ja, jeg ved ikke hvad han var, men en lærer eller en mystiker, eller, som nogen måske har hørt om efterhånden, som årene er gået, er han blevet så mere og mere velkendt. Og der er mange mennesker i verden, som er sådan, ligesom har været påvirket af nogle af hans tanker. Og nogle af hans tanker kommer dels fra sufismen, kan man sige, og måske også fra tibetansk buddhisme. Og så lavede han måske ud fra alle de ting, som han mødte på sin vej. Nogle har måske set den Peter Brooks film, der hedder Meetings with Remarkable Men. Hvor hans liv ligesom er beskrevet. Men jeg laver så en sådan en lille sådan historie omkring ham, sådan et fiktivt og måske også parodisk sådan en lille prosa beskrivelse, kan man sige, omkring hans virken i noget, der hed, hvor han sådan arbejdede med nogle bevægelser, eller nogle af hans elever gik rundt i rummet sådan i en vis dansen eller i en vis kadence eller sådan noget. Så pludselig råbte han STOP! Og så skulle alle stå i den bevægelse, som de ligesom var her med at bevæge sig ud af. Og der kunne han så stå og så at sige, og i det, og så kunne hver især stå i det stop, så længe indtil det blev meget, meget ubehageligt, fordi man var blevet ligesom stoppet midt imellem måske to mere hvilende eller hvad skal vi sige, sådan komfortable bevægelser eller udholdelige bevægelser. Og ideen var så, at man ud fra i det øjeblik eller i den bevægelse ligesom sådan så ind i den bevægelse og derigennem ligesom kunne bryde ud af den af det mønster, som man måske var bundet af, og ligesom derigennem fandt frem til en anden bevægelse, eller nogle andre, et andet sæt af bevægelser, og derigennem ligesom sådan brød ud af det netværk af vaner, kan man sige, som vi alle sammen er sådan indspundet i det daglige. Og så var det så ideen, at Søren og jeg, vi skulle indspille det her, og så var det så, at jeg havde lave sådan to episoder, kan man sige, fra sådan en fiktiv Gurdjieff-time, undervisningstime, som også så ind i de bevægelsesmønster, som kommer ud af det, vi alle sammen er rundet af, nemlig jord, vand, luft, ild og så rummet. Og så var det ligesom sådan et forsøg på at kombinere de ting, altså det, at man ligesom sådan man stopper i den bevægelse, og samtidig måske i den bevægelse, og ligesom så har nogle direktiver, hver gang man bliver stoppet, sådan, og går ind i jordforbindelsens øjeblik, så at sige, den stillstand, om I vil, og så samtidig eller vandets bølgegang, ildens ildighed, luftens åndedrættets bevægelse, når vi trækker vejret ind, og vi trækker vejret ud, men også ved, hvordan vi kan bevæge underlivet anderledes end overlivet, når vi holder vejret, således at vi ligesom udforsker os selv og bevægelsen, men måske også ordets bevægelse i os,
når vi enten bevæger os eller stopper op et øjeblik. Så det var nogle af de der tanker, der indgik i det. Og det prøvede jeg så at lave sådan i nogle lange søjlelignende ting, som det ser ud i. Og så var så ideen, at man, når man lavede, altså lad os sige, at der var så det her prosa stykke så tog jeg det op, og så lavede jeg så 21 stykker, som havde sådan lidt mere poetisk klavier, ligesom at sige, hvordan laver jeg så ligesom en mere poetisk udlægning af den mere sådan prosaform, som disse to episoder havde. Og samtidig var kravet og fordringen, kan man sige, at der kun kunne indgå de ord fra, som indgik i de 10 prosa-søjler. Så hvad skal jeg sige, fordringen var 21 stykker, som så kom fra de 10 og kun fra de 10. Og dem lavede jeg så. Og når jeg så havde lavet dem, så havde jeg så, hvad skal vi sige, et grundlag for et improvisatorisk møde med Søren, således at vi gik fra en grundform, som havde med stop og de fem elementer, og så bevægede vi os derfra over til de 21 stykker, som vi kaldte 21, der kan vi søge tænden, du har pieces, noget der gør. Hvad siger du? Songlines. 21 songlines for piano, drainpipe, etc. Og drainpipe, det var så at forstå også som sådan et nedløbsrør, således at man havde de meget traditionsrige, elegante fly, og samtidig også sammenstillet med et nedløbsrør, etc. Og nogle af de ting, som jeg havde sådan med i kroner af forskellige år. Og så, og ideen var så, at man, når man, og det her, sådan har vi så måske også arbejdet videre med det, og også har nogle gange før, hvor vi har lavet nogle andre for år tilbage, at vi arbejdede med den improvisatoriske form, lidt ligesom jazzmusikere, fordi jeg synes altid i gamle dage, at når det var jazzmusik og poesi, som det hedder dengang, jazz and poetry, så var det ofte sådan så, at en digter kom op og læste op, og det var måske en vældig gode digter og en flot digter, og så kunne der være nogle vældig gode musikere, og de spillede vældig flot. Men så var det som om, at det ligesom var som to parallelle spor, der var noget. Nogle meget flotte digte, flotte ord, og så et parallelt forløb, kan man sige, af jazzmusik eller musik, for at sige det på den måde, af musik, som så udfordrede sig sådan i løbet af det, som digteren sagde. Så som om, at digteren sagde noget, og så sådan prøvede jazzmusikere og sådan noget, og finde sig til rette ind over det, og nogle gange kunne det se, altså det kunne lyde rigtig godt, men det var altid som om, at det var, nu skal vi ligesom sige, et forløb, og at når digteren mødte op, så var det ligesom sådan digteren plus nogen, eller sådan, og i det her tilfælde så jazzmusik, selvom om digteren måske ikke selv var, hvad skal vi sige, skolet, eller specielt havde en kadence, der havde jazzmusik, så kunne det lyde sådan også lyde godt, så det var ikke en kritik i og for sig af de momenter, der indgik, men mere en fornemmelse af, at det ofte var, som vi ser, to givende spor, eller et givende spor, og et mere improvisatorisk spor, der ligesom sådan indbygget eller indklædet, indskrevet et digt i sådan en vis musisk kraft eller sådan lidt mere. Der synes jeg så, at det, som jeg hele tiden gerne ville prøve på, var så et improvisatorisk indgå
som med musikken på en sådan måde, som ikke for mit eget vedkommende, og som altså var hvad skal vi sige, forudskrevet, så at sige. Og det, men selvfølgelig så kan man sige, jamen, var der ikke noget forskel, for først var der så en prosatekst eller noget af stil, og så var der så 21 såkaldte andre søjler, som så var lavet på den basis. Men så var det så, at når vi så mødtes i studiet, så kunne jeg sige, så at sige, hvad som helst, så længe det var så at sige på kryds og tværs eller op og ned af de tekster, som jeg havde med. Så jeg havde selvfølgelig altså 21 tekster at holde mig til, men udfordringen var så at improvisere på kryds og tværs op og ned over de tekster. Men selvfølgelig samtidig lyttede meget intens til, hvad Søren angav for en stemning, og så, hvad skal vi sige, og se om vi kunne få noget ud af røret, så at sige, nettopsrøret og flyet, som så ligesom altså kunne vise et eller andet. Og nærmest blev det så til en gramofonplade, som de sagde gamle dage, og en LP. Det var overrasket over mange LP'er, som folk gerne ville købe, fordi det var noget, som i gamle dage var allerede meget gammeldags. Men det er en helt ny plade igen. Og så var det så, at vi havde også en sikkerhed. Så har vi så nu lavet noget igen. Og det er sådan set derfor, at jeg er kommet, fordi det viser sig, at vi skal på turné, som begynder på... er ikke på torsdag, Søren? Jo. På torsdag. Og der skal vi så begynde over i Cinematikken over i Gamle Lund. Og så skal vi derfra til Svile. Og så skal vi til Vordingborg. Og så skal vi til... hvor det ellers er, Aalborg og Skagen og til Esbjerg og alle mulige steder. Og der skal vi så prøve, om vi kan radikalisere nogle af de tanker, som vi allerede har arbejdet med her. Altså hvor vi synes, at det vi prøver at formulere er sådan noget med at ordene indgår på en eller anden måde, men måske kun ordene, mere ordene i deres uforståelighed, kan man sige, i deres forståelighed. Og det er også derfor, jeg sådan lidt, altså ligesom, som Martin siger, det er sådan nu noget op, for det er sådan noget, der står her. A time they had this place called the Sudden School of Studying. Nej, altså det synes jeg ikke, jeg vil læse alt for meget om. Men, og jeg har også taget en lang, alt for meget tid til Helle, som kommer om et øjeblik, håber vi alle sammen. Så jeg vil sige, at sådan som vi på torsdag, arbejde derovre i, og også, vi skal også vise en film og sådan noget, som vi også arbejder med nogle af de samme ting med jorden, ilden, vandet, luften, bevægelsen, stoppen, alt det. Og så skal vi så ud på bevisen med nogle nye ting, som Søren har skrevet, og så skal jeg sige sådan noget lignende som første ringtider,
Vølvens stumhed. Den bedste poesi er den, som digteren ikke kan gøre krav på. Den bedste poesi er den, som sletter sine spor. Mig digt her, der hedder Natten har set lyset. Månelyset løber mig koldt ned ad ryggen, som en vertikal flod på sin vej mod ebbe. Natten er et dyr, som aldrig sover, kribler og krabler under hver en sten i seng. Natten er en åndemaner i de forvågnes fantasi, en lille bitte brik i spillet om bevidsthed. Et spil, der næsten ingen grænser kender, et spil på et bræt, der er som universet, uendeligt, uden nogen ende på muligheder for nye kombinationer af tankegodset. Natten er et univers, et pulterkammer for drømme, som alle er glemt, når dagen den gryer. Månelyset løber koldt ned over min pande, som får den minde mig om min egen fortid mørke. Og det der hedder Onans børn. Jeg bliver tændt af en tur i zoologisk have, af abernes skrig og det vilde parringssyn. Jeg bliver lystig, når jeg nyder naturprogrammer, nyder at overvære jagtens søde blod. Jeg bliver liderlig, når jeg tænker på dig. Stødt står du i din nøgne uniform. Lad os lave en slægt, et samfund, et helt folk. Lad os formere os som siderne i det gamle testamente, og derpå adoptere, give det hele væk. Lad os krybe til korset og bede om velsignelse for vores kode, klamme leg med anstændighed. Vi er slimets børn, vi er en dyrepark på piller, vi er spillet om sæden, der spildes på jorden. Den frugtbare leg med prævention, vi er kommet for at blive til intet. Kommer ind her, der hedder Lazarus Cykel. Man kan ikke lære at skrive godt. Man kan lære at skrive bedre. Man kan lære at køre på cykel, men ikke at vinde Tour de France. Og når man først har lært det, så glemmer man det aldrig. Selv Lazarus kunne huske at cykle. Og det sidste, jeg vil læse op, hedder Høstballaden. Så lidt meta-poetisk. Okay. Digte er frugterne af dine erfaringers blomster, af dine vandreture ned ad øjets glatte gule omrids, med et syn, der altid hopper og danser, som altid er flere skridt foran forstand. Digte er frugterne af dine hænders famlen, med gloser og poser, der ikke er til at få op, med indhold, som fordamper, når du forsøger at pakke det ud. Digte er frugterne af dine ovenstående oplevelser, den lange, trange vej til et høstbad på månen. Ja, tak for det. Scary thoughts, steel blue eyes, intolerance shows its ugly face. Do you think it's the rule, living a life by the edge of a knife? Violent hate, frets on the wall, it's the game, it's making the same sickness. Vision and violence in connection with God. World best line, world best line. Jesus, God, Satan. Jesus, God, Satan means nothing to me. Nothing to religion turning people down, religion turning people mad. Holy war from the east, holy war from the west. God's own country, God's own country. Means nothing to me, means nothing to me. Scary thoughts, steel blue eyes, intolerance.
shows its ugly face. Do you think it's the rule, living a life by the edge of a knife? Violent hate frets on the wall. It's the game, it's making the same sickness. Religion turning people down, religion turning people mad. World best lie, world best lie. Buddha, Hindu, Muslim, Buddha, Hindu, Muslim, means nothing to me. Nothing to me.